Jo, hey guys, velkommen til den her lille video. I dag har jeg... Jeg har lavet test på en, der... Okay, venlig. Jo! Ja, så skal jeg bare holde tingene. Okay. Men jeg tænker lidt smule imens. Men jeg kan gøre det imens. Okay. Men i den der e-sock, ikke? Kan du adde den med til det? Ja, det tror jeg ikke, jeg. Jeg skal nok adde dig til serveren. Jeg skal lige bare tænke om jeg risker det. Jeg tænker over, okay? Ja. Men bare blive callet. Ja. Vent lidt, så ikke min mor ringer og siger noget til mig. Ringer til mig. Ja. Så, guys. Det var hvad der skete i dag. Jeg glemte at vise det. Det var, at jeg havde lavet en ny alt account. Så, at jeg skulle teste, om han en scammer. Han tog min base e-sock. Og så var det, at jeg lavede en ny alt account, og så fik jeg min gode gamle ven Mads. Jeg kan godt huske ham fra PvP's. Min gode gamle Mads. Han hjalp mig med at lade som om han at han var ved trade. Så at han nu vi kommer til at skamme ham her. For jeg ved, at han er en scammer. Så lad os se, hvordan det går til det. Jo, Sander. Men det kan godt være hurtigt. Vi kan godt gøre det hurtigt. Jeg er der til serveren. Og by the way, den er på min second account. Jeg kan ikke join. Nu kan du. Men du ved, jeg starter med at tage tingene først. Fordi, du ved, så jeg kan holde tingene. Vel, jeg skal lige vente, fordi du ved, det der... Hvor ja. Nej, den er på min second account, jeg join. Den er på min second account, jeg joiner lige om lidt. Fordi du også kan lyve, så vil jeg gerne have det før med en second. Jamen, jeg har den også på min telefon. Det er bare bange for, at du vil bare gå over og stjæle. Det er derfor, jeg lige venter. Jeg står. Jeg kan stille mig oven på din base hele tiden. Nå, okay. Men jeg tager bare... Base hele tiden. Jeg kan også bare gå i gang med at starte. Okay. Ezok Sekola. Men det var sygt. Du skal også gøre til at komme ind igen. Yes. Los Migatitos. Hvilken af dem du vil have til indeks? Det ved jeg ikke. Den der, som man kan få til basen her. Nå, okay. Nå, romantic. Det er fint. Men hvis jeg må for dig, kunne jeg også godt tænke mig at indeks kunne kan nedgive. Jeg ved det ikke lige. Jeg siger lige, at jeg kommer lige om. Yes. Spaghetti toaletti. Bare lige råbe, jeg lige kommer lige om lidt til at spise. Det skal nok. Beikuru and Eguru. Du så ikke join, mens du holder den der inde i. Hvad siger du? Kan du så ikke join med din second nu? Jo, når jeg lige tager den her. Arabi, det er tilbage. Må jeg lige sige noget til dig? Ja. Det der, det var min ven, der skrev til dig. Ham, der traded for base e-sock. Okay, jeg... Nej, shh. Du, jeg har lavet en test på dig. Arabi, det var Magnus 2010K, som var det jeg spillede person, som joinede. Nå, undskyld, Arabi. Og du tror virkelig, at du kan lyve over mig, ikke? Arabi, please. Du må beholde du har løg for mig.
Du Præcis, skulle til at lave trade på min den der Magnus 2010. Nej. Forklar mig, hvorfor at du tror virkelig, at du kunne bare skamme mig lige der. Du skal forklare mig. Du forklarer mig. Jeg vil gerne forklare dig. Det er fordi, jeg gerne ville have, at Mikkel fik nogle bedre brainwords. Men derfor skal man ikke skamme folk. Nej. Derfor jeg lavede en test på dig, for at se, om jeg kunne truste dig, om jeg ikke kunne truste dig. Og det tror jeg ikke, jeg kan, for jeg har det også på video. Og det der, det er virkelig veltaget. Fordi at du har skammet mig, og jeg har lavet en test på dig. Arabi, 2 sekunder. Du får lige min morfar. What? Bro. Guys. Han er en scammer. Han har lige scammet mig. Guys, han var lidt en scammer. Søst, I skal ikke trade med ham her aldrig. Og skud til Mads, for han hjælper mig. For ham her, han er virkelig en scammer. Og altid aldrig trade med ham her. Og hans username, det kan jeg lige vise. Hurtig _lyn. Det er det ham. I skal slet ikke trade med ham her. Han er en scammer. Jeg har lavet test på sammen med Mads. Jeg har lavet en ny alt account. Jeg kan lige vise jer. Det her, det er min second account. Altså ikke min second account. Jeg har allerede lukket ud. Men det her var den account, jeg brugte. Skal vi lige gå over til Mads og lige sige, at tænke det er rigtigt? Så se. Okay. Ham der Mads, han ikke svaret. Men jeg svæver, at jeg gør det med second account. Og altså, næste gang skal jeg nok prøve at få det på video og sådan noget. Så guys, jeg er ikke en scammer. Jeg har bare scammer, for I sørger for, at han ikke scammer flere. Og nu har han ingenting for sig. Alt det her. Seriøst. Det er at være virkelig tavlig. Seriøst. Men det bedste er, Mads, han er the GOAT. Han har hjulpet. Mads er den bedste, the GOAT. Han har hjulpet mig med at hjælpe mig med at skrive til Mads, så jeg kunne, til Sander, ham der, scammeren, så jeg kunne teste. Så guys, som I huskede, I skal ikke stole på ham, Sander, for han er en scammer. Så skal jeg lige forklare. Det var, at jeg gik, jeg var selvfølgelig på min nye account, så er det Mads, han skriver til ham og alt det der. Og så joiner jeg. Og så ser jeg, at Sander, han prøver at bodyswap mig. Så når han bodyswapper mig, så har han taget min e-sock, og så har han bare blokket mig. Og han vidste ikke engang, det var mig. Men nu har han blokeret mig. Men Sander, vi skal slet ikke. Det var min group server, men jeg lader ikke nogen join i den. Så, guys. Ikke trade med ham her, fordi han er en scammer. Og han har allerede fortalt mig, at han vil alligevel scam folk. Literally, han skal lære, hvordan man ikke scammer folk. Så jeg håber, I husker det, så I heller ikke bliver scammet. Og tja. Men vi venter på lige på Mads, fordi så giver vi ham en reward for at hjælpe mig. Kom om lidt, når Mads er der. Okay, jeg ved godt, Mads er her, han er ikke, men jeg skal nok få Mads til at komme. Så jeg lover jer, guys, jeg er ikke en scammer. Så han har scammet mig, på grund af, at jeg lavede en ny alt account. Så testede jeg, om han har scammet mig, eller ikke har scammet mig. Men guys, jeg skal nok gøre næste gang, så laver jeg det samme.
Men hvor jeg bare filmer det hele, hvor jeg til at starte med, hvor jeg også gør det. Så guys, jeg lover jer, så jeg svæver jer guys, jeg er ikke en scammer. Så jeg tror bare, jeg kunne stole på ham der. Jeg har lavet en legit trade i min server. Min spaghetti toiletti for en base TikTok, men jeg trader den af igen. For at jeg kunne få tingene. Men lad os vente på Mads. Ikke sig, hvad du har fået. Jeg vil gerne join dig og kigge. Kan jeg dele min skærm imens? Gør det. Mads, sig hej til YouTube, for jeg scammede en scammer. Sig hej til YouTube. Så guys, shout out til Mads for at hjælpe mig at skrive til scammeren. Og så brugte jeg min second account. Så skud til Mads for at hjælpe, for at han kunne hjælpe mig. Så det var den her Evil Dawn. Jeg traded for min ven, så Mads. Og så fik han den. Men prøv at se, han har de her ting. Så Mads, hvad skal man gøre, hvis man er en scammer? Så skal man prøve at se, om man kan skamme den tilbage. Ikke? For ham der, han var lidt en scammer. Seriøst. Og Mads, Ja. siden du var min gode hjælper, ikke? Vil du gerne have en free toilet? Spaghetti toiletti? Er du sikker? Ja, det er jeg sgu. What? Du er sikker med til spillet? Alvorligt? Det er... Jeg gør det for, at du... Jeg gør det, fordi at du hjælper mig med at se, om jeg kan scam scammeren. Så guys, like og subscribe. Og skriv i kommentarfeltet. Og skriv i kommentarfeltet, hvis jeg skal lave flere scam videoer. Og guys, Spaghetti toiletti. Du skal lave flere scam-videoer. det skal jeg nok. Og Okay. guys, jeg mener det, jeg er ikke en scammer eller noget. Jeg ved godt, at jeg glemte med record, men synes jeg er ikke en scammer i det første del af det. Hvor jeg brugte min second account og Mads hjælpet. Så tusind tak, Mads, din reward er en... Rabi, prøv lige at komme her. Ja. Rabi er ikke en scammer. Rabi er ikke en scammer. Jo, tak, Mads. Rabi, han er ikke en scammer, guys. Så, Okay. Yep. guys, hvad Tjek skal... min kanal ud. Ja, der er jo hans kanal, den ligger linket nede i beskrivelsen. For at I kan tjekke hans kanal ud. For han er også trusted. Så vi ses, guys. Tak for I så med. Husk at like og subscribe og tryk på klokken. Så ses vi. Hej hej.